Jeg har boet i København hele mit liv. Startede på Østerbro, så har jeg boet i Nørrebro, og nu bor jeg på Vesterbro. Der må være en eller anden grund til, at København er så populær også for turister. Og det tror jeg simpelthen er fordi, at det er bare småt det hele. Det er sgu meget anderledes end mange andre store byer. Så alle kan lide en autenticitet. Når vi er ude at rejses, vi kender alle sammen det der med at lande på strøget. Og så kigger man på hinanden og siger, hvorfor fanden landede vi lige her igen? Lad os komme væk. København er en lille by, hvor man har fornemmelse af, at man kender rigtig mange. Det føles lidt som en stor provinsby. Det kan jeg godt lide. Ejendomsvej er jo den sidste gade af sin art i København og Frederiksberg. Forstået på den måde, at det er en lille gade med trafik i begge sider. Det er jo faktisk det gode gamle København. Jeg synes, jeg er en gammel Nørrebroer. Jeg flytter i hvert fald ikke fra Nørrebro. Jeg synes, København er fantastisk, ikke? Jeg elsker København, ikke? Og det gør turisterne jo også, kan man så sige, ikke? Fordi der er så mange ting, der er så mange steder, der er så meget grønt, der er så mange parker, ikke? Hvis jeg er gæster fra udlandet, så vil jeg tage dem over på Assistens Kirkegård. Det er et fantastisk sted. H.C. Andersen ligger begravet derovre. Der er mange af de store, der ligger begravet derovre. Jeg ved godt, det er en kirkegård, men jeg synes, det er et fantastisk sted. Jeg har ikke nogen bil, jeg har en cykel, der er tæt på det hele. Jeg elsker Nørrebro. My days have grown so lonely.